My God, bro. Oh, hell no, man. Når man ikke kan gå op selv, så bliver man jo som en konge. En queen, Kirsten. Du er vel nok en queen herovre. Hold da op. Wow. Emil og Emma. Ej, det er synd. Det er et hamster. Jeg har fået et hamster. PlayStation! Hvad har du fået, Morgan?